Skal jeg have nogle popcorn spisende mig med på, så får du fandme skæld ud. Jeg havde også dig, hvis du var i tvivl. Det her det bliver den del af videoen, der er med lyd. Omvendt så skal det tydeligvis sættes op i fart, så vi kommer nok alligevel til at snakke som Egon. Skal jeg lave sådan lidt action på den, sådan lidt zoom ind og zoom ud og Det er fordi hun er sådan daredevil inde her. Jeg sætter farten på den her video rigtig meget op. Man kan sådan se, at hun er lidt ond. Det er bare faktisk ikke, fordi den er egentlig helt vildt dårlig til at læse den farve. Nu fanger den forkerte sorte linje. Ja. Så det kunne nok meget let være, fordi den er konfigureret forkert med de der farver. Goddammit.